Hej, jeg hedder Lisbeth Både Pedersen, og jeg er lektor og konsulent i UC Syd Videreuddannelse. Formålet med den her video er at give sådan et overordnet overblik over 2 forskellige måder, man kan forstå organisationsændringer på. På den ene side har vi sådan de klassiske lineært orienterede teorier, hvor man tænker forandringer som noget, der foregår via planlægning, implementering og styring. På den anden side har vi de nyere procesfilosofiske teorier, hvor man tænker lidt anderledes. Man tænker i forandringer som noget, der sker i praksis via de mennesker og relationer, man har der. Så det foregår mere processuelt. Jeg kommer også ind på Bruskins begreb om mikroforandringer i forhold til at arbejde med forandringer i praksis. Som I kan se på slidet her, så er videoen bygget op i de her 3 dele, jeg taler om. Først så ser vi på den klassiske forståelse af forandring, så bevæger vi os videre over i procesperspektivet, og til sidst ser vi på mikroforandringer som en praktisk måde at arbejde med udviklingen tæt på hverdagens praksis. Til allersidst stiller jeg nogle refleksionsspørgsmål til dig, som du kan reflektere over i relation til de ting, jeg har gennemgået i videoen. Og afslutningsvis kan du også se, hvilke referencer jeg trækker på. Hvis vi først og fremmest lige kigger på sådan klassiske forandringsteorier, så møder vi typisk for eksempel Kurt Lewin og John Kotter. Og det er her, hvor man tænker, at forandringer det er noget, der foregår lineært. Man planlægger en forandring, man gennemfører en implementering af forandringen, og så afslutter man processen. Ledelsens opgave, når man tænker med det her perspektiv, bliver i høj grad at styre processen og skabe retning og sikre, at den her implementering den sker. Kurt Lewins model, som I kan se på slidet her, er den, man ofte taler om, når man snakker om forandringsledelse. Først og fremmest taler man om optøningsfasen. Hvis man har en forandring, man gerne vil implementere, så vil man først lige optøge den vante måde at gøre tingene på. Det kunne fx være implementering af et nyt IT-system. Så går man i gang med at skabe forandringen, og når man så tænker, man har implementeret forandringen, så fastfryser man igen den forandring, man har foretaget, sådan så man så kan fortsætte videre derudaf med den nye praksis eller den nye måde at gøre tingene på. Det handler om, at man går fra en stabil praksis til en anden stabil praksis. Det er i hvert fald sådan, man tænker med den her teori. Og som sagt, så har den her teori haft enorm betydning for forandringsledelse og bliver ofte refereret til. Så har vi som sagt også John Kotter, som videreudvikler den klassiske måde at tænke organisationsforandringer på. Hans 8-fase-model bliver der også ofte refereret til, når vi taler om forandringsledelse. Jeg gennemgår ikke her de 8 trin minutiøst, men har lavet et slide her, hvor man ligesom kan se sådan de overordnede trin i modellen. De her 8 trin beskriver, hvordan ledere kan skabe succesfulde forandringer. Blandt andet ved at mobilisere forandringsagenter, som kan gå foran i forandringen. Først og fremmest så handler det nemlig om at skabe en oplevelse af nødvendighed. Der er en nødvendig forandring på vej her, og så mobiliserer man efterfølgende organisationen, hvilket betyder for eksempel det her med at mobilisere forandringsagenter og simpelthen gøre klar til, at forandringerne kan implementeres. Det er noget med vision og engagement. Så arbejder man på i de næste trin at implementere selve forandringen. Forandre på praksis, den måde man gør tingene på. Og til sidst arbejder man på at forankre forandringen i organisationskulturen, sådan så det ligesom Lewin taler om, kan være en fortsat eller en fremadrettet stabil praksis på den måde. Kotters model kan give ledere en sådan ret konkret køreplan for, hvordan man kan arbejde med forandringer i praksis. Fælles for de her klassiske forandringsteorier er nogle grundlæggende antagelser. Først og fremmest så tænker man, som jeg har nævnt tidligere i videoen, at forandring er noget, der sker lineært. Og for det andet så tænker man, at den her forandring den kan planlægges på forhånd.
Og for det tredje tænker man, at man som leder kan styre processen hele vejen igennem. Og først og fremmest så har man fokus på implementering, og forandring bliver her tænkt primært som noget, der foregår ovenfra. Ofte taler man også om top-down fokuseret implementering, for eksempel. De her grundlæggende antagelser giver mening i mange situationer, og som sagt så bliver de ofte refereret til, men de passer ikke altid til den virkelighed, som organisationer passer på i dag. Og derfor så skal vi også lige se nærmere på de her nyere procesfilosofiske teorier. Mange forskere peger på begrænsninger i de her klassiske teorier. Forandringer følger sjældent den plan, man havde lagt, og derfor ikke en lineær linje. Selv gode planer fører jo ikke automatisk til det, man så havde planlagt. Og så taler man om, at der kan opstå et såkaldt implementeringsgab eller implementation gap. Og det betyder, at afstanden mellem det, man havde planlagt, og det, der så rent faktisk sker i praksis, er blevet stor, eller kan være forholdsvis stor. Det betyder ikke nødvendigvis, at planlægning ikke er nødvendig. Fra de klassiske teorier til de nyere procesfilosofiske teorier, der tænker man som sagt ikke, at forandring eller forandringsledelse er noget, man som sådan kan planlægge helt i detaljer. Man ser ikke forandringer som noget, der kan direkte gennemføres eller implementeres, men man tænker, det er noget, som hele tiden opstår i praksis, og det afhænger af de mennesker og de relationer, forbindelser, der er i hverdagens organisationen. Forandring er noget, der hele tiden opstår, og organisationer er i konstant bevægelse. Mennesker interagerer, fortolker, samarbejder, eksperimenterer, skaber nye løsninger, nogle gange sådan spontant og ikke planlagt. Andre gange har man gjort sig overvejelserne selvfølgelig. Men man tænker i det her perspektiv, at forandring ikke er noget, der sådan kan planlægges minutiøst eller i detaljer. Man kan selvfølgelig godt have nogle visioner og strategier for det, men selve forandringen formes undervejs. Og i den måde at tænke på, der bliver ledelse mere et spørgsmål om at skabe gode betingelser for udvikling, og mindre et spørgsmål om at have kontrol med det, der sker. For at opsummere procesperspektivet eller de nyere procesfilosofiske teorier og blikke på forandringer, så handler forandring først og fremmest om mennesker. Forandringer er noget, der sker gennem dialog, samarbejde i hverdagen, og nye idéer og løsninger er altså noget, der bliver udviklet, fordi det er de mennesker, der arbejder sammen, for eksempel gennem det relationelle samspil. Små handlinger påvirker og kan føre til større handlinger og udviklingsorienterede idéer. Nye erfaringer skaber nye muligheder, og på den måde så tænker man, at organisationen udvikler sig løbende. Det betyder også, at ingen på forhånd kan vide, hvad der kommer til at ske. Man kan godt planlægge på sin vis en forandring, men vi kan i princippet ikke vide, hvordan det hele ender. Når man tænker forandringer med det perspektiv, så bliver ledelsesopgaven en helt anden, end når man tænker mere klassisk. Ledelse handler mindre om styring og oplevelsen eller tanken om, at man kan kontrollere det, der sker, og kommer til at handle mere om facilitering. Ledelse handler om at skabe rammer for dialog, involvering, medinddragelse af medarbejdere via forskellige processer, for eksempel faglige refleksioner og drøftelser omkring noget, der konkret skal udvikles. Og på den måde så handler ledelse af forandringer eller forandringsledelse om at facilitere og understøtte for eksempel de her faglige refleksioner. Det kan også være, at man trækker på en eller flere konsulenter i den proces. På den måde så er man med til at lede og understøtte organisatorisk læring og udvikling. Og der kan man sige, at det relationelle i ledelsesopgaven er særlig centralt. Det er i den forbindelse, at Signe Bruskes begreb om mikroforandringer bliver relevant. Pointen i det begreb er, at det kan være helt ned i de små justeringer i hverdagen, nye måder at gøre tingene på, som
fører til den forandring, man egentlig ønsker. Små steps hen ad vejen, som kan skabe forandring i praksis. Så det handler altså ikke om den store revolution, men om små eksperimenter, som man så kan evaluere på og reflektere over, og så arbejde sig videre derfra i forhold til gradvist at ændre praksis i den retning, man ønsker. Opsummerende, så har du på det her slide altså 3 bokse. Dels havde vi de klassiske perspektiver på forandring, hvor man tænker, at det er noget, der sker lineært fra planlægning, implementering til at man er nået det ønskede resultat. Og så har vi altså de nyere procesfilosofiske teorier, hvor man tænker, at det sker mere processuelt, det her med forandring, og via de mennesker, der samskaber udvikling. Og i den tredje og sidste boks har vi Signe Bruskins perspektiv på, eller begreb om mikroforandringer. Forandringer som små skridt, der kan føre til den ønskede udvikling på sigt. Det er jo sådan, at de her perspektiver og teorier ikke udelukker hinanden. Tværtimod tænker man ofte i at kunne kombinere dem. Det kan give mening også lige at sammenligne ved hjælp af Mintzbergs begreber om på den ene side planlagt strategi og på den anden side emergent strategi. Mintzberg peger på, at planlagt strategi, det er, man kan sige, det er den, der lægger sig op af det klassiske perspektiv på forandringer i organisationer. Man tænker, at det er noget, man kan planlægge og gennemføre som tilsigtet. Så har vi på den anden side den emergente strategi, som lægger sig op af de nyere forandringsteorier, hvor man tænker forandring som noget processuelt, der sker mellem mennesker. Og en pointe hos Mintzberg er faktisk, at jamen, typisk så vil den planlagte strategi blive en emergent strategi, i og med at strategi er noget, vi gør i praksis, frem for noget, vi kan gennemføre, som den ser ud på papiret. Hvis jeg her hen mod slutningen af videoen skulle pege på 2 pointer, så vil det først og fremmest være, at forandring er noget, der både planlægges og noget, der opstår. Så derfor så handler forandringsledelse om at kunne navigere imellem sådan de klassiske perspektiver og de nyere procesfilosofiske perspektiver. Og kunne navigere imellem styring og kontrol på den ene side, og på den anden side i at facilitere og understøtte det, der opstår mellem mennesker i praksis. Det bringer mig frem til de her refleksionsspørgsmål, jeg har skrevet ned til dig, og du kan eventuelt pause videoen, hvis du tænker, det har jeg da lige tid til at reflektere lidt over. Men hvilke erfaringer har du selv med at lede forandringsprocesser, eller at være en del af dem? Og i hvilken grad oplever du, at forandringer kan planlægges og eller udvikle sig undervejs, set i relation til de her perspektiver, jeg har gennemgået i videoen? Hvor og hvordan opstår små justeringer og forbedringer i din praksis? Hvis vi tænker med Bruskins mikroforandringsbegreb, hvad fungerer typisk godt for dig eller for jer i din organisation, og hvad udfordrer? Giver den her video anledning til idéer til forandringer og tiltag i din praksis eller i din organisation? Ja, det var lige nogle udvalgte refleksionsspørgsmål og refleksioner, du kan gøre. Så er vi nået til det sidste slide i den her video, og her kan du se nogle af de referencer, jeg har trukket på undervejs. Du kan eventuelt lige pause, så du kan se nærmere på dem. Men ellers så er der blot tilbage at sige tak, fordi du lyttede med så langt. Jeg håber, at videoen har været informativ. Tak for nu.